Hej derude, jeg der lige kigger med engang. Ja, det var en god start med lidt baglære, men så er det kommet til en lille smags video igen, og denne gang sidder jeg jo med to. Det var fordi, de minder meget om hinanden. Det er de to nyeste, han lavede. Chili Claus. Bortset fra, at han har næsten lige lavet et nyt parti med, fordi han laver samarbejde med Sony PlayStation. Så der er også lige en hot sauce der, men ellers almindelige hot sauces, eller hvad man skal kalde dem, er det her, de to nyeste. Og den her, det er en styrke 12, og den hedder Reaper Uppercut. Og så har vi den lidt mørkere og stærkere styrke 14, Reaper Knockout. Kan I se? Jeg ser, der står Reaper Knockout. Og Reaper Uppercut. Og jeg lige prøve at få en grin ind, så den ikke er her et eller andet sted, men... What the crap? Plejer det ellers? Jo, det står der lige her. Ting, som der er i, det er vand, løg, eddike, paprika, sukker, chilipeber, Carolina Reaper chilipeber, tomat, salt, naturlig aroma, farvestoffer, paprika ekstrakt, paprika, og det var det samme, syngsmidler og konserveringsmidler er der i. Jeg kan huske alle de ting, der jeg lige har nævnt, der, som der var i den her, den er også i den her. Det eneste, der er forskellen, det er, at den her den selvfølgelig er stærkere, og så er der også lige hvidløg og krydderier i. Bare sådan, så jeg skal sidde og læse de samme ting op to gange. Så sådan set de samme ting i, og så bare lige hvidløg og krydderier som ekstra her i. Og så er selvfølgelig lige lidt hottere. Og de er jo selvfølgelig uåbne, som de plejer at være. Hvis man kender mig, så ved man også, at jeg får dogen til at... skal til at komme noget nyt på at lave falske flasker, så det gider jeg altså ikke at bruge min tid med. Alt for dogen til, så er det nemmere bare at købe skidtet. Men jeg tror, jeg har en fornemmelse af, at jeg bliver godt startet selvfølgelig lige med opkortens stykke 12'erne. Havde jeg lige en teske. Jeg har en teske. Heldig skal jeg ind. Wup, wup. Og vi åbner opkortene færdig. Det ville være bedst at starte med nummer 12, eller stykke 12, og så stykke 14 bagefter. Vi ser her. I røsten endnu. Wow, jeg kan allerede duften herfra. Det lugter rigtig godt. Er du holdt om? Så godt nok kan jeg fornemme løgnen rigtig meget. Det tyder godt det her. Tror jeg. Jeg ved jo ikke, hvad man smager jo. Nu stiller vi lige knockouten der. Spændende. Se hvor tyk den kommer til at virke. Den er ikke helt tynd, ligesom snapsen, men... Så tager vi lige sådan en smager der. Jeg er spændt. Jeg har allerede mange idéer til, hvordan her den kan bruges til. God smag af tomat. Det er den kraftigste smag, man lige får med den med, hvad er det, opgår den? Tomat og løg. Så kommer Reaperen så også. Ja, der hvor der så stod, at der også var chili i. Jeg ved så ikke, hvad det er for nogle chilier anden. Der stod chilier, og så Carolina Reaper. Så den eneste chili, jeg ved, der er i, det er Carolina Reaper. Så er der nogle andre chilier. Men ja, det er sgu god, den her. Meget velsmagende. Det har jeg glædet mig til at bruge.
Men man kan så også mærke den der efter, vil jeg sige. I forhold til... ja, det siger jo sig selv, at den jeg prøvede til den her for et par uger siden, med Chili Claus Snaps Hot Sauce. Det er så en stykke af 10. Så den her lige... jeg slår lige en den her tand mere, du. Men selvfølgelig nu, når man sidder og spiser sådan noget her, rent uden at komme det i noget, så får man jo så også en fylde. Fulde styrke, der. Ja, hvem er lige, der er fuld at høre på, måske? En rigtig god, rigtig god opkotten. Og en, der varmer godt her i vintermånederne. Så det er en god ting. Men det er ikke sådan, at jeg er ved at dø eller noget, men jeg kan stadig godt mærke den, vil jeg sige. Selvfølgelig alt efter, ved, hvor høj ens tolerance er for chili, så er der jo andre, der er gang til at finde den stærkere, end jeg gør. Og andre, som er der slet ikke. Der er nogen, der er meget vildere, end det er fordi, jeg ser mig selv som vild overhovedet med... jo, jeg er vild med chili, men jeg har jo set psykopater, der sidder og døber Carolina Reapers, altså verdens stærkeste chili, de sidder og døber den i ekstra saucer, hvor det er, de er på en million af en uge, altså de... det er jo bare at ødelægge det hele, synes jeg. Så er det heller ikke sjovt mere. Men det her, det er så, som sagt, nummer stykke 14. Og ja, det glemte vi da det helt, men den første, vi skal da lige have sniff came. Sniff. Dufter godt, ikke? Ja. Så må vi se med den her. Og som sagt stærkere. Og den er stort set identisk med uppercutten her, bortset fra i knockouten, som sagt, så er den stærkere, og det der bare står krydderier, og så videre i os. Så må lige se, hvor meget det giver til smagen i forhold til, og til duften. Jo. Får igen meget tomatduften. Men jeg synes alligevel, der er nogle... prøv at se den lille duft engang. Jeg kan godt fornemme, det er lidt anderledes i duften, ikke? Om hvidløgnen også lige træder lidt an. Prøv at sammenligne her. Jeg synes, den her den lugter sådan lidt sødere på en måde. Den her den lugter sådan lidt mere frugtagtig. Og så er stadig det meste, der kommer, det er tomat i duften. Men jeg synes, stykke 12 her, den er lidt mere frugtig i duften, en lille smule. Og hvor den så er lidt mere sødlig, synes jeg. Men det kan jo sikkert være en dårlig ting, det kan jo være kombinationen af tomater og chili, det er jeg fornemmer det. Lige husk at få rystet nogen lidt. Shake it. Så skal den jo prøves. Skæn! Konsistensen er ligesom den anden. Det var lidt større ske. Ikke se det. Skulle ikke vælge den. Jeg synes, at den bliver mere sødlig. Det er også godt, godt som er, der er hvidløg i, men igen er det meget tomatsmagende, der kommer der. Og ja, den brænder mere end 14'eren brænder, selvfølgelig mere end 12'eren. Men føles ikke så slemt lige nu, fordi at, jeg stadig har lidt brænden for den der, så det er ikke fordi, det stiger særlig meget. Men jeg kan godt fornemme forskel på de to styrker her. Begge to rigtig gode smag. Rigtig gode smag. Jeg tror,
smagsmæssigt ville være en af de fleste kunne spise. Eller sådan stille og rolig smag med god tomater og god løg og hvidløg. Det er de ting, jeg får mest smag af, og så selvfølgelig Caroline Reborn får også smag og styrke af. Det er så nok ikke for alle på grund af styrken. Altså man siger, man skal også finde ud af, hvor ens, hvis man gerne vil spise chili, skal man også finde ud af, hvor ens tolerance ligger. Der er ikke noget galt i at ligge på det milde spektrum mellem hot eller super hot. Det er, hvad man nu er til jo. Men jeg har det bare sådan, så længe jeg spiser chili, så er det godt. Find jeres niveau og kom i gang med chili, synes jeg. Det synes jeg. Spis chili alle sammen. Skift den brune sovs ud. Skid være en brun sovs. Okay. Til jul må jeg gerne få brun sovs. Men som sagt, rigtig gode sovser. Jeg tror, at Chili Claus' egne lavede hot saucer. Dem man selv har lavet. Der tror jeg faktisk, at de her to PC med nylings. Reaper Uppercut og Reaper Knockout. Men rigtig gode hot saucer, det synes jeg virkelig. Jeg er sgu sikker på, at jeg synes, det er de bedste, han har lavet. Og jeg smagte en del af dem, efter på snapsen. Så der faktisk også var en rigtig god hot sauce. Også har jeg prøvet Pure Habanero, som der er lavet på vand, salt og ja, kun habanero-frugter der ellers. Så har jeg prøvet en, der hedder Reaper Passion, der har været mere end julekalender. Så der med passionsfrugter, Caroline Reaper. Jeg synes, den var lidt olieret, men det er jo smag ved, nogen kan godt lide olieret. Andre kan ikke, f.eks. mig. Hvad jeg ellers prøvet? Der har jeg prøvet hans Danke, som der vist både var med passionsfrugt. Habaneros, tror jeg. Og så en ting mere, som jeg ikke lige kan huske. Det var meget, meget frugtigt, meget sådan sødt frugt i det. Det var fint nok til pastaretter og sådan noget. Jeg tror, dem her, efter min smag, der kan jeg bruge dem til lidt mere. Ja, det er jeg laver meget, som tomatsmag nu passer til. Så jeg glæder mig rigtig meget til at bruge dem her til maden. Det gør jeg sgu. Og ja, det er klassisk ved Caroline Reaper, der, at der styrken hænger lige lidt ved. Og før der, den begynder at være skride igen. Men jeg synes slet ikke, at de er slet ikke for stærke eller noget. De er faktisk lige til mit niveau, vil jeg sige. Men ja, jeg vil slutte den af her. Kan I have det godt derude? Tak fordi I gad at se med. Hej derude!